Jamen så vil jeg godt byde velkommen til den her præsentation. Den måde jeg vil gøre det på, det er, at jeg vil starte med en kort præsentation, der skulle give jer lidt overblik over, hvad er det vores løsning kan. Og bagefter så vil jeg vise nogle udvalgte funktioner i applikationen. Jeg vil ikke kunne komme igennem hele applikationen og vise det hele, men det er jo egentlig også formålet med at køre det her webinar, det er at få en fornemmelse af, om det er noget, som I har lyst til at høre mere om, og så vender I jer tilbage til Brian, og så aftaler vi et tidspunkt for, hvor vi kan lave en mere dybdegående præsentation. Det handler om, det er det, vi kalder for Dynaway Enterprise Asset Management, som er vores vedligeholdsløsning til vedligehold af produktionsudstyr og til vedligehold af bygninger. Sådan. Hvorfor skal man overveje Dynaways ERM-løsning? Jamen det skal man, fordi man gerne vil maksimere sin performance på sit produktionsudstyr, og man vil gerne minimere nedtiden på produktionsudstyret. Og til det, der har vi nogle forskellige typer af ting, som vi understøtter. Især understøtter vi det, der hedder forebyggende vedligehold, som er det, der giver mulighed for, at man kan lave noget planlagt vedligehold med nogle bestemte intervaller på sit produktionsudstyr. En anden væsentlig ting, det er, at man kan lave en systematisk evaluering af de fejl, som opstår på udstyret, fordi det giver mulighed for, at man efterfølgende kan lave en opfølgning på, om der er nogle bestemte typer af fejl, som går igen, og som man har mulighed for at forebygge. En anden væsentlig del, det er, at man kan lave en systematisk evaluering af udstyrets tilstand, igen med henblik på at finde ud af, om udstyret for eksempel kan holde lidt længere, end man regner med, eller måske modsat, at udstyret måske ikke kan holde helt så langt, eller ikke har den tilstand, som man forventede. Og så har man igen mulighed for at kunne reagere forebyggende på det. En anden væsentlig ting for at minimere nedtid, det er, at man sikrer sig, at nøglereservedele er klar. Og derfor skal man selvfølgelig vide, hvad for nogle reservedele der er nøglereservedele, så når man måske ligger på lager med dem. En anden ting, man kan få ud af løsningen, det er, at man kan få et overblik over de maskinomkostninger, man har, og man har mulighed for at holde de her omkostninger til vedligehold op i forhold til, hvad man måske har budgetteret med til vedligehold. Og en anden væsentlig ting er, at man kan kigge på, jamen, hvad har man haft af omkostninger på planlagt vedligehold i forhold til omkostninger på ikke planlagt vedligehold. Og igen kan bruge det til at justere, om man kan forbedre eller ændre på den forebyggende vedligeholdsindsats, man har. En anden væsentlig ting i forhold til vedligehold, det er selvfølgelig, at man kan planlægge tiden for sine vedligeholdsmedarbejdere. Og det vil sige, at man skal kunne forklare dem, hvad det er, de skal lave, hvor skal de lave det henne, hvornår skal de lave det, og hvordan skal de lave det. Det kan både være i form af nogle tekniske beskrivelser af, hvad det er, der skal laves, men også nogle checklister, som man skal udføre. Hele løsningen er selvfølgelig 100% integreret med AX. ERM er egentlig bare et modul, som man installerer i sin AX, fuldstændig ligesom man kender de øvrige moduler i AX. Og det betyder, at man har samme brugergrænseflade, man har samme opsætning, man har samme installationsprocedure, så når man først kender sin AX, så ved man også, hvordan man skal gebære sig i vedligeholdsløsningen. En anden væsentlig del ved at det er integreret med AX, det betyder, at når man planlægger vedligehold, så har man faktisk mulighed for at lave nogle reservationer på udstyret, som gør, at hvis man også anvender produktionsplanlægning, så vil man kunne tage højde for, at udstyret er taget ned til vedligehold, når man laver planlægning med henblik på produktion. Jeg vil nu prøve at vise jer nogle forskellige områder. Jeg vil prøve at give jer et overblik her i PowerPoint, og efterfølgende vil jeg prøve at vise nogle enkelte af de her inde i applikationen. En væsentlig del af det at køre vedligehold, det er selvfølgelig, at man i systemet kan afspejle det produktionsudstyr, man har. Hvis vi kigger her nederst til venstre, så har vi for eksempel en CNC-sav. Og en CNC-sav kan jo igen bestå af nogle komponenter, som også kræver individuel vedligeholdelse. I det her eksempel her, der er der for eksempel en motor, og der er også en CNC-controller. Og den hierarkiske struktur kan man også afspejle i systemet, sådan at man kan se den her. Men vi har en stor CNC-maskine, som igen består af nogle komponenter, som skal vedligeholdes. Og i bunden af det hele har man så nogle reservedele. Og i vores terminologi er reservedele egentlig bare de forbrugsvarer, man har. Det vil sige varer, dele, som bliver udskiftet på maskinen, uden at de i sig selv skal repareres. En anden væsentlig del af det at kunne sætte sit produktionsudstyr op, det er, at man kan angive nogle specifikationer eller nogle tekniske data
på udstyret. Det kan være, at man gerne vil have, man har nogle sikkerhedsinstrukser eller nogle beskrivelser af, hvordan man vedligeholder de her typer af dokumenter eller billeder, har man også mulighed for at lægge ind på udstyret i systemet. En anden væsentlig del i forhold til at vedligeholde produktionsudstyr, det er selvfølgelig, at man ved præcis, hvor udstyret står, og at man kan flytte udstyret fra en lokation til en anden lokation. Man skal have styr på, hvad er de godkendte reservedele på udstyret. Man har mulighed for at sætte op nogle bestemte fejltyper, og det er nogle, man selv definerer. Altså, hvad er de typiske fejl, vi ser på den her type af udstyr. Og det kan være, at på en anden type af udstyr, der er der nogle andre fejltyper. Så derfor kan man selv sætte sådan nogle fejltyper op og følge op statistisk på dem bagefter, i forhold til, hvad er det for nogle fejl, der går igen. Og nok så væsentligt, det er, hvad for en vedligeholdsplan har man så på de enkelte produktionsudstyr. Og der har vi nogle forskellige muligheder, som jeg kommer lidt tilbage til, med hvordan man kan sætte sådan noget forebyggende vedligehold op. Og det kan igen variere afhængig af, om det er den ene type udstyr eller den anden type udstyr. Hvad er det for et vedligehold, og hvad er det for en plan, man gerne vil køre på det. Så vil man selvfølgelig også gerne kunne følge op på sit vedligehold, og til det der har vi mulighed for at se sådan en vedligeholdskalender, altså hvad ligger der i kalenderen af vedligehold på objektet. Hvad for nogle aktive arbejdsordrer har vi i gang lige i øjeblikket, altså hvad er der i gang, enten planlagt frem af banen eller lige aktuelt i dag. Hvad for nogle serviceanmodninger har vi liggende på objektet. Og serviceanmodninger, det vil typisk være den måde, vi håndterer korrigerende vedligehold. Man kan gå ind og så se tilstandsvurderinger, man kan lave nye tilstandsvurderinger med jævne mellemrum, og det er også noget, som man eventuelt kunne planlægge ind som en del af sit forebyggende vedligehold, at man for eksempel en gang om året skal lave en tilstandsvurdering på udstyret. Så skal man selvfølgelig kunne følge op på omkostningerne, og dem vil man også kunne se på objektet, hvad har man haft af omkostninger. Og det vil jeg vise jer lidt senere, hvordan sådan en rapport for eksempel kunne se ud. Så skal man kunne se, hvad der har været registreret af fejl, hvad der har været lavet af udbedringer. Man skal kunne se, hvornår udstyret har været nede, og så i det hele taget kunne se en fuld historik på udstyret. Og historikken den viser egentlig alt, hvad der er sket på udstyret over tid. Den vil jeg også lige komme tilbage til. Så er der hele systematikken omkring det forebyggende vedligehold. Det er noget, man sætter op, og det kan man sætte op på forskellige vis. Vi udbyder nogle forskellige muligheder for at sætte planlagt vedligehold op. Det kunne for eksempel være tidsbaseret. Det kan være, at hver uge skal vi gøre en eller anden form for rengøring, eller hver 3. måned skal vi køre et service, eller en gang om året skal vi lave en større renovering. Så det kan være tidsbaseret med nogle bestemte tidsintervaller. Det kan også være det, som vi kalder for tællerbaseret. Det vil sige, at man f.eks. skal gøre noget hver gang man har produceret et vist antal enheder, eller man skal gøre noget hver gang udstyret har kørt et bestemt antal timer. Vi kender det også fra biler. Hver gang den har kørt et bestemt antal kilometer, så skal vi lave en eller anden form for planlagt vedligehold. En tredje mulighed, det er, at når man laver de her tilstandsvurderinger, så kan man også bruge det som en indikator for, at når man når en eller anden bestemt tilstand på udstyret, så skal det udløse et vedligeholdsjob. Baseret på den plan, man sætter op for sit udstyr, har man så mulighed for automatisk fra systemet at få genereret nogle arbejdsordre eller nogle arbejdsordreforslag, som man så efterfølgende kan autorisere til arbejdsordre. Udover det, vi kan planlægge os ud af, jamen, så kommer der jo løbende noget korrigerende vedligehold eller nogle reparationer, som vi er nødt til at forholde os til. Og til det, der har vi det, som vi kalder for serviceanmodninger, hvor man har mulighed for at lægge en serviceanmodning ind i systemet og sige, at jeg har observeret et eller andet problem. Og dem kan man så prioritere. Og de serviceanmodninger er der så nogen, der sidder og vurderer. De kan følge op på status på de her serviceanmodninger i takt med, at de måske bliver afsluttet. Og på baggrund af en serviceanmodning kan man så oprette en decideret arbejdsordre. Hvis man ligesom vedtager, ja, men det ser ud som om vi har et problem, så kan man på baggrund af den her serviceanmodning lave en arbejdsordre. Uanset om arbejdsordre kommer fra planlagt vedligehold, eller det kommer fra serviceanmodninger, så skal det jo nu planlægges ind på deciderede vedligeholdsmedarbejdere. Og vi ser et eksempel på skærmen her nederst til højre, hvor man kan se, at vi har et job, vi skal have planlagt ind. Vi har et forecast på 4 timer, det kan jeg se hernede. Og så har jeg mulighed for at vælge, hvad for en medarbejder, der skal udføre det, og hvad for en dato, jeg ønsker, det skal udføres.
Og jeg har også mulighed for, det er det man angiver heroppe, at sige, hvad for et objekt, altså hvad for et udstyr skal trækkes ned. Og i det her tilfælde, der vælger jeg at tage produktionsudstyr ned i lige så lang tid, som det tager at udføre jobbet. Men det kunne godt være, at en del af vedligehold ikke nødvendigvis kræver et produktionsudstyr nede, så det behøver ikke at være det samme tal. Men det er lige præcis her, vi går ind og laver en reservation på produktionsudstyret, som vi så kan tage højde for, når vi laver vores produktionsplanlægning. Det jeg også kan se her, det er, hvad for nogle værktøjer, og jeg kan reservere nogle værktøjer, hvis jeg har nogle begrænsede ressourcer af værktøjer, som jeg har behov for at bruge i forbindelse med mit vedligehold. Og ud af alt det her, der laver jeg så en planlægning for, hvornår jeg rent faktisk har tænkt mig at udføre vedligehold, og hvem det er, der skal gøre det. Så skal vedligeholdet udføres. Det er der forskellige muligheder for. En af mulighederne, det er inde i AX at have det, som vi kalder for mine arbejdsordre. Det vil sige, at når jeg logger ind og trækker den her oversigt frem, så ser jeg de arbejdsordre, som er relevant for mig. Det vil sige dem, der er planlagt, at jeg skal udføre. En anden mulighed, det er at udskrive en arbejdsordrerapport, som der er vist et eksempel på her til højre. Arbejdsordrerapporten viser egentlig, hvad er det, der skal ske, hvad er det for et objekt, vi snakker om, hvad er det for nogle datoer. Og nederst kan I også se, der er vist den checkliste, der skal udføres til det her konkrete job. En anden del af det at udføre vedligehold, det er for eksempel, at man rapporterer tilbage til systemet i nogle tællerværdier, at man aflæser for eksempel, hvor mange har den produceret siden sidst, eller hvor mange kilometer har den nu kørt, eller hvor mange timer har den nu kørt. Så vil man registrere det tilbage. Hvis det er i forbindelse med fejl, så vil man også registrere de her fejl tilbage som en del af det at udføre arbejdsordren, og hvordan man har løst problemet. Det kan være, at jobbet går ud på, at man faktisk skal lave en tilstandsvurdering, så vil man rapportere en tilstandsvurdering tilbage. Og endelig vil man nødvendigvis skulle registrere tilbage, hvor lang tid man har brugt, og hvad for nogle reservedele man har brugt. Det er ligesom det, der er baggrunden for, at vi efterfølgende kan gå ind og forespørge på, hvad vi har haft af omkostninger. De kommer fra, at vi registrerer forbrugt tid og forbrugte reservedele. Og når man så er færdig med det, så afslutter man arbejdsordren. Og den måde, man afslutter, det er egentlig, at man skifter status på arbejdsordren. Og det er det, der gør, at vi har mulighed for hele tiden at følge op på, hvad er den nuværende status på vores arbejdsordre. Er den oprettet, er den planlagt, er der registreret forbrug, eller er den afsluttet? Sidste ting, jeg lige vil nævne, inden jeg hopper over og viser jer selve applikationen, det er, at som en del af løsningen tilbyder vi også, at man kan udføre vedligehold via en mobilklient. Og det er et behov, som vi kan se, at der er mange, der har. Blandt andet fordi, at det ikke er altid, at vedligeholdsmedarbejderen han er overhovedet i nærheden af en AX, eller hvis han er, så er det ikke sikkert, at han er en decideret AX-bruger. Og der er der simpelthen et behov for at kunne præsentere og give ham et værktøj til at kunne udføre sit vedligehold via en anden type af klient. Og der har vi lavet sådan en mobilklient. Og det, der er det væsentlige i det, det er, at den er lavet som en HTML5-klient, og det betyder egentlig bare, at den er stort set uafhængig af, hvad for et device I kunne tænke jer at afvikle den på. Det kunne være en iPad, det kunne være en Windows-mobil, eller det kunne være en eller anden webklient. Og sidst men ikke mindst, det har mulighed for at køre som en offline-klient. Det betyder, at selvom forbindelsen er nede til AX, vil man stadigvæk kunne fortsætte med sit vedligehold. Og den skal selvfølgelig understøtte de ting, som en vedligeholdsmedarbejder har behov for. Det vil sige, at den skal kunne vise, hvad er det for nogle arbejdsordre, der skal udføres, hvad for nogle checklister skal der laves. Man skal have mulighed for at registrere tæller ind, man skal have mulighed for at registrere det her med tid og reservedele. Og selvfølgelig skal man også kunne se nogle informationer omkring det udstyr, man er ude at servicere. Og en del af det er for eksempel, at man har mulighed for at se historikken på det udstyr, man er ude at servicere. Så når man kommer hen og skal servicere et objekt, så kan man så se, jamen det er nu 5. gang, vi er ude, eller jamen det ser ud som om, at der har det her kørt planmæssigt med det forebyggende vedligehold. Derfor er det væsentligt, at man også kan se historikken.